Per, kan du huske, at du og jeg mødtes inde i parken, altså på det store fodboldstadion, i søndags? Ja. Ja. Hvad lavede du derinde? Jeg skulle passe mit job, ikke? Jeg skulle ind og arbejde, jo. Ja, du skulle kommentere fodbold? Ja, selvfølgelig. Vi mødes inde, det hedder, oppe i sådan presserummet, ikke? Ja. Og så går du derfra, ja. Og der tog jeg et billede af dig, mens du gik, og det ved du ikke, at jeg tog. Det er det her. Prøv lige at kigge. Ja. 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 Flaget, er det det, du tænker på? Ja, det er det da. Ja, ja, ja. Jeg har jo fødselsdag. Ja, du havde fødselsdag i søndags. Ja, jeg havde fødselsdag i søndags. Ja. Ja, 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 ja. Så jeg fejrede det jo derinde, og jeg følte mig også lidt fejret. Der kom jo, hvor meget var det? 34.000? Ja, og 20.000 badedyr. Ja, det er det. Ja. Det er det. Ja. Så ja, det var en stor fødselsdag. Der var mange, der melder afbud til arbejde på deres fødselsdag. Ja, men det tror jeg aldrig, jeg har gjort. Altså et eller andet sted, så er det jo en del af det, ikke? Altså fordi det her fodboldliv, kommentatorliv, det er jo... Det bliver jo en livsstil, ikke? Og man, ja, jeg har altid haft det sådan, at det var sgu egentlig lidt vigtigere end rigtig meget andet, ikke? Velkommen, Per, og velkommen tak. Til Vi Elsker Fodbold. Og vi sidder her, Per, i studiet hos DK4 ude på Titangade, omgivet af i alt 6 kameraer. Vi har 2 glas vand, der er også et tredje til en, der kommer ind lige om lidt. Så har vi det her taktikbord. Hvor du også måske senere kan få lov til at rykke på dagens Per Frimand magnetbrik. Og så har du en kæmpemæssig bunke fodboldtrøjer, du har taget med hjemmefra, som vi også skal gennemgå undervejs i det her program, som kommer i alle mulige retninger af dit liv. Hvor mange trøjer har du derhjemme, Per? Jeg tror, jeg har en 60, altså, som jeg har byttet mig til. Ikke? Så de fylder lidt. Altså, min kone er ikke vild med dem alle sammen. Hvor ligger de henne? Jamen, ved du hvad, jeg havde dem stående i nogle kasser, faktisk hos min mor, som så gik bort, og der fik jeg det så alt sammen hjem. Og nu står der oppe på et værelse, sådan altså, ligesom opmagasineret, og det er faktisk meget fedt nogle gange at tage dem frem og kigge på dem, for jeg er sådan lidt vild med den der del af en fodboldkarriere, fodboldspil i det hele taget, ikke? Altså gamle ting, gamle klenodier, sådan. Det er fedt. Har du også fotografier? Jeg har en del fotografier, ja. Det har jeg faktisk. Og også lidt skrabbord og sådan noget, som jeg har været så heldig, andre har lavet for mig. Men det er sådan ret fedt. Altså, jeg vil også sige, jo ældre man bliver, jo rarere bliver det på en eller anden måde at have, ikke? Altså, fordi det vækker minder, og det er fedt. Mine børn, de gider slet ikke at kigge på det, men jeg tager det nogle gange frem. Nu har jeg allerede taget det der paparazzi-billede, det har vi vist se. Ja, jeg er lidt spændt på, hvad der ellers kommer, det må jeg sige. Ja. Det næste billede, det har du faktisk sendt til mig. Ja. Og det er et fotografi, hvor du står med verdens måske største fodboldspiller her. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo efter en kamp i 1983, hvor vi faktisk lige har vundet, vi har vundet UEFA-koppen, og spiller vi sådan en sommerkamp mod Barcelona, og der er Diego Armando Maradona med, og han spiller fantastisk. Og altså, vi troede, vi var nogle af de bedste i verden. Vi var lidt højrøde, så vi troede faktisk, vi var blandt de allerbedste. Og så kommer han med Barcelona og spiller en slags fodbold, som altså, det har vi tit talt om efterfølgende, som var... Et andet niveau? Ja, et andet niveau. Altså, det var ligesom om, at det var innovativt på en eller anden måde. Ikke? Vi vidste jo godt, at han kunne spille rigtig, rigtig godt. Fordi vi i 83, 82, han har været med til VM. Der er jo også dig og Maradona. Ja, det er det, ikke? Og han... Det er rart at sige, at du kan se høj ud. Jeg er højere end... ja, for en gang skyld, ikke? Så er jeg højere end de andre. Nå, men han spiller bare fantastisk. Og du ved, det der med... Altså, det er jo noget af det, som man aldrig glemmer. Jeg glemmer det aldrig, det her med at stå over for ham, og så rykker han forbi en med lynhurtige bevægelser, hvor man tænker, okay, det var alligevel anderledes, end det, vi nogensinde havde oplevet før. Hvad er det, han gør på det der billede, hvor han løfter jo sådan hånden, Guds hånd? Jamen, det er jo Guds hånd. Ja. Det er Guds hånd, ikke? Så jeg er ret vild med billedet, fordi jeg er meget glad for det. Du kan se det også i rammen, ikke? Det står derhjemme. gemt lidt væk, for det er på et andet værelse end i stuen, vil jeg i hvert fald sige. Det er igen min kone, der har noget at skulle have sagt. Det får ikke lov til at hænge fremme. Det, han gør, det er, jeg løber hen efter kampen. Sådan var jeg lidt, du ved. Så stillede jeg mig i nærheden af den spiller, som jeg gerne ville trøje med, ikke? Ja. Og så... Så de sidste sekunder spurgte dommeren, hvor lang tid er der tilbage? Jamen, der er 3 minutter. Så spurgte jeg måske 3 minutter efter, hvornår
hvornår er vi færdige. Fordi du vil gerne være nærheden af ham, når jeg han... Jeg vil da hen ved siden af Diego, jeg vil da hen ved siden af ham, ikke? Du ved, og så dommeren siger, jamen, du har lige spurgt mig for 3 minutter siden, hvor lang tid tror du så der tilbage? Jamen, okay. Og så hen og stå ved siden af Diego, og så spørger ham, du ved, vil du bytte med mig, ikke? Ja. Og han velsigner mig jo lidt med den her hånd, ikke? Altså, den her, vi ved jo, 3 år senere scorer han med hånd mod England og så videre. Så og han siger, nej, du ved, jeg skal bytte med en anden, ham der går derover, og det var så Morten Olsen, den skiderik, som så fik Diego og Mandros trøje. Ja, for I spillede sammen i andre. Spillede sammen i andre lig dengang, ja. Ja. Du fik en anden en, den der ligger øverst. Nå, så fik jeg, og det var jeg egentlig ret glad for, fordi så fik jeg en spiller, der hed Julio Alberto, en spansk landsholdsspiller, som han så virkelig kun mit rygnummer i den kamp. Altså, for at sige det på en pæn måde, uden at det lyder sådan alt for blæret, så havde han lidt svært ved at stoppe mig netop i den kamp. Men de gjorde det 1-1-kampen. Og der var mange andre, der var mange gode spillere på banen. Kan du huske Bernd Schuster også, tyskeren? Ja, tyskeren, som også... Ja, du var altså en flot fyr, ikke? Og spillede fantastisk. Og de to spillede faktisk rigtig godt sammen. Diego Armando Maradona og Bernd Schuster, ikke? Ja. Anderlecht, hvor du spillede sammen med Morten Olsen mod Maradona og en masse andre, var jo en kæmpe klub dengang, og du var der i 6 år. Vi skal også den næste lille time, Per, rundt om de andre. 7 år. Nå. Ja. Ja, ja. Men nogle af dem skal vi rundt om i hvert fald også. Ja. Alle de andre hold, du har repræsenteret. AB, KB, AGF, Brøndby og selvfølgelig også landsholdet. Vi skal tale om den triste skade, der gjorde, at din karriere blev kortere, end den burde have været. Og så dit liv siden som fodbolddirektør, som træner og naturligvis som fodboldekspert og kommentator, som vi kender i dag. Du har flere trøjer på det, tænkte jeg. En til, okay. Nu har jeg jo valgt dem, jeg sådan ligesom er gladest for, ikke? Du, det her, det synes jeg er en sindssygt flot trøje. Ja, de er så den er fra 82, hvor vi spiller Europacup semifinal imod Aston Villa. Anderlecht igen. Anderlecht igen, ikke? Og altså en af grunde til, at altså, den er bare enormt flot, synes jeg. Men så vinder Aston Villa også ret overraskende. Så vinder de over Bayern München i finalen. De slår også ud. Vi tager 1-0 i Birmingham, og så spiller vi 0-0 hjemme. Vi fik bare en rundt her. Ja. Og det som jeg synes, du ved, for den tid, det var jo altså både det der med benovelsen over at få lov til at være med i sådan nogle gange. Jeg var kommet lige mere eller mindre fra gymnasiet, ikke? Ja, ja. Og fuldstændig grøn. Men alligevel får lov til det. Så derfor, når du siger, at min karriere slutter tidligt, så er det her alligevel noget, jeg får lov til at opleve. Og måske derfor også, så bliver sådan noget, så nogen vil sige, det er næsten latterligt, ikke? Men sådan noget som trøje kan godt blive rigtig meget værd. Fordi det mener alligevel nogen, mig selv om i hvert fald, at der skete noget godt der. Du sagde, da vi gik ind i studiet og jokede med, at nogle af dem er omkring 100.000 kroner værd. Det er ikke om det er rigtigt, men altså... Det er nok ikke. Det er sædvanligt at prøve ligesom at overdrive lidt. Nej, men altså det er klart, at i dag er trøjer noget af det, som der virkelig bliver handlet. Og især når det er matchworn trøjer, så har det en betydning for mange mennesker, ikke? Og jeg har nogle trøjer, som virkelig er... Du ved, hvor jeg får henvendelser. Jeg har en finaletrøje mod Benfica. Der er jo millioner af Benfica-fans, som... Og der er nogen, der så ved, at vi har de trøjer, også der har spillet den finale. Så får man sådan nogle henvendelser. Man får også nogle pristilbud, man skal måske også passe lidt på, men som er ret høje, faktisk. Ja, du har flere trøjer med det, men når vi tilbage til senere. Den første trøje, du havde på, da du var en knæk, den var grøn og hvid. Ja. AB. Ja, hvor du... jeg skal sige, du fødte i 1962. Og så spiller du alle dine drengeår og ungdom i AB. Hvor god var du til at spille fodbold dengang? Jeg tror, jeg var dygtig, men du ved, jeg husker det som om, at der var rigtig mange gode spillere dengang. Jeg havde en storebror, der var 6 år ældre, som debuterede ret tidligt på AB's første hold. Og jeg altid synes, at han var bedre end mig. Bo, min bror, ikke? Du ved, og jeg tror på en måde, at det var meget motiverende at have en. Altså, du ved, sådan ovenover, man kiggede op imod, og hver lillebroren, der bare sagde, okay, ja, så god bliver jeg aldrig, og så alligevel gør forsøget på at blive lige så god, ikke? Så det, at du blev så god en dag, hvor du kom på landsholdet, du kom til udlandet, og du var, altså, det ved jeg jo, for jeg var fuldt, da vi stort set jævnaldrende, et kæmpe talent og en sindssygt dygtig fodboldspiller. Havde du sådan flien af en fornemmelse af det dengang? Ja, måske, men jeg var... Du ved, jeg var lidt for lille, sagde man altid. Ikke? Jeg havde træner også i AB. Vi havde jo altid nogle skide gode træner, men som sagde, jamen, han er lidt for lille. Vi må lige se, hvad det bliver til. Og jeg bliver faktisk sorteret fra på juniorlandsholdet. Det hed det jo dengang. I dag vil man sige, det er U17-landsholdet eller U16-landsholdet. Så sagde jeg, jeg blev kaldt ind til en samtale, at du er for lille.
Altså, du er for lille til at spille med på det her niveau, ikke? Mm. Og det er klart, at nogle gange, så tror jeg i talentudviklingsøjemed, så der skal der ske noget, for at du siger, det skal være løgn. Altså, det der skal de ikke have lov til at gøre ved mig. Og der må jeg sige, det husker jeg ret klart, at det blev sådan en driver i forhold til at bevise nogle ting. Og derfor, du ved, jeg havde Allan Simonsen som det helt store idol, ikke? Allan, sporen for Vejle, der løb ned i Bundesligaen og dominerede den på sindssygeste manier, ikke? Altså virkelig var fantastisk dernede. Og han var jo for lille også, så at sige, men gjorde det. I dag, det kan man godt sige, fodbold er stort set hele dit liv, ikke? Var det også det dengang, du var en knægt, og du havde de her ambitioner? Ja, 100%. Men du ved det jo også, hvor den måde, vi voksede op på, jo. Fordi der var ikke så mange andre ting. Altså, du gik i skole, og hvis du så blev grebet af spillet, så spillede du fodbold. Mm. Så spillede du på skoler, du spillede på legepladser, på gaden, og vi var egentlig sådan en gruppe drenge, der gik rundt og fandt ud af, hvor kan vi nu spille? Hvor kan vi få lov til at spille? Hvis der var en god græsplæne, det kunne godt være, at det var inde bag det indelukke, men så ville man prøve at hoppe over hegnet for at gå ind og spille på den græsplæne. Ja. Altså, så det var jo det fra morgen til aften, vil nogen sige, eller i hvert fald fra skolen var slut, og så til om aftenen, så spillede man fodbold. Og det var hele dit liv allerede dengang? 100%, ja. Altså, jeg kunne godt lide at gå i skole, men jeg kunne lidt bedre lide at spille fodbold, ikke? Okay, vi springer lige i tiden, fordi du starter i AB, som sagt, som 6-årig. Vi har et billede, hvor du er 14 år fra 1976. Hold da kæft. Kommer her. Hvilken kan du finde dig selv? Jeg står bagerst i midten, ikke? Jeps, vi har en Dan Pil. Ja. Værsgo. Okay, hvor har du fået det billede fra? Jamen, det har jeg fået fra ham, der står. Nu skal du se, kommer næste pil. Ham der, han hed Kim Hansen dengang. Kim Hansen, ja, ja. Ja. Dag Kim Holst Hansen. Ja. Men det var lokal drenge selvfølgelig. Mm. Det der, det må være som, er det som lilleputter, det tror jeg. Altså, Kim siger, at I var 14, 76. Ja, så vi var drengespillere, som man sagde dengang. Ja. Ikke? Ja. Men det var et godt hold. Ja. Det var et godt hold, det kan jeg godt huske. Vi kan godt lige høre, hvordan Kim husker dig og jeres fælles drengeår dengang i AB. Okay. Jamen, jeg kan jo huske Per som værende det her kæmpe talent, som alle talte om. Og det, Per var virkelig, virkelig, virkelig dygtig. Dygtig på bolden. Men Per var også en super god kammerat over for alle. Altså den første der falder mig ind, det var en dag i AB-hallen, hvor vi trænede noget indendørs. Vi spillede noget tjøns på en lille bane. Og jeg er så uheldig på det tidspunkt at få sparket bolden direkte op på min hånd, så min finger den går af led. Og jeg ligger sikkert der og hyler og alt muligt andet. Det gjorde mig jo det på det tidspunkt, jeg var ikke så gammel. Og den første, der var over mig, det var Per. Og der blev bestilt en ambulance, og jeg røg ud i ambulancen. Og Per, han kom ilende efter mig med alt mit tøj og mine sko og mine tasker. Og der var ikke nogen træner, kan jeg huske, der løb med. Den eneste, der var der, det var Per. Og sådan synes jeg var meget symptomatisk for den opfattelse, jeg havde af Per dengang. Det vil jeg sådan set aldrig glemme. Okay. Okay. Kan du huske det? Jeg kan godt huske det. Altså, jeg rendte det der med fingeren, og det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Og jeg kan også huske det der med, at vi var i hallen. Ja. Og Tjøns, det bliver sådan helt... det er jo en AB-specialitet. Ja, det er det nemlig, ikke? Og det var sådan noget, vi voksede op med. Jamen, det er sådan et småspil, ikke? Du spiller 5-5 på små mål, eller nogle mål, du sætter op, ikke? Altså, det her med, at man selv skabte... man skabte selv kampene i virkeligheden, ikke? Det var også en del af det at vokse op dengang, at man selv satte reglerne, så at sige, ikke? Men fantastisk. Jeg vil da gerne høre bagefter, hvordan I har fået fat i Kim. Det er da flot. Det kan jeg godt fortælle dig her. Det er fordi, at jeg skrev på Facebook, at du var gæst. Okay. Så skrev Kim på siden. Ja, fantastisk. Og han sagde, Per kan garanteret ikke huske mig, for han lå altid, altså han kom op året efter dig. Ja, han er en årgang yngre, tror yes, jeg. Yes, så, ja. Og han siger jo, altså det siger han fuldstændig uden omsvøb, du var klart den dygtigste talentet. Men det han også fremhæver, det er, at du var jo en flink fyr alligevel. Ja. Det har jeg nok været. Også dengang. Jeg tror også, jeg tog det sådan meget alvorligt sådan noget med, at hvis jeg var, jeg tror, jeg anfører på det tidspunkt, og jeg tog det meget alvorligt, det der med at være anfører,
Du ved, det der med, at man, jeg havde godt læst om, at det havde vi jo ikke, altså hvad gjorde Cruyff, hvad gjorde Franz Beckenbauer, altså hvordan håndterede man det at være anfører? Så jeg tror, sandsynligvis har jeg taget det meget, meget alvorligt, og altså ligesom gjort det, jeg skulle som en anfører, som en leder nu skal gøre. Så du var allerede bevidst dengang om, hvordan andre så på dig og opfattede dig? Ja, det tror jeg på en måde, men jeg så mig ikke som... Det er trods alt ikke, det føler jeg i hvert fald ikke, som det talent, som altså jeg tror, at jeg havde, at jeg var relativt ydmyg også omkring det, fordi jeg vidste, at rigtig mange sagde, at han er meget god, men han er for lille. Ja, vi har faktisk et billede til fra AB-tiden, som også Kim Holst har sendt. Der står en der akademisk boldklub, så er man ikke i tvivl. Jeg kan ikke få øje på det der. Ja, der sidder nede, der er jeg anfører. Der sidder jeg i midten dernede. Der var du. Eps. Yes. Det kan jeg godt huske, det der. Ja. Der når vi rigtig langt, så vidt jeg husker, i det, der hedder Gotia Cup. Det var... Det sjove er jo, at det var faktisk et meget talentfuldt hold, ja. Altså dengang, ikke? Vi har faktisk også Kim, han får også sin røde pil her. Yes, værsgo, ja, det er rigtigt, der står han. Han fortæller faktisk, at du til den der Gotia Cup, der var der sådan en jongleringskonkurrence, hvor du nærmest stod, siger han, i timevis, og kunne holde den fra venstre til højre. Det kan jeg godt huske, ja. Ja. Altså, det var en sindssygt god idé, ikke? Så alle deltagere, eller alle hold kunne sætte en ind og stå og jonglere, ikke? Og den opgave fik jeg så. Jeg vandt den ikke, men jeg var tæt på. Ja. Nu springer vi tiden, Per. Der er så meget i dit lange og spændende liv, vi skal igennem, fordi du er jo et kæmpe talent i AB, og er du 17, da du kommer på første senior? Ja, ja. Det tror jeg, ja. Ja. Og så går det stærkt, ikke? Jo. Jo, så går det stærkt, og stadig med den der ting med, at jeg var sent udviklet og sådan noget. På et tidspunkt, efter at have været i AB, så vil jeg skifte til KB. Ja. KB bliver Danmarksmester i 80. Og du skal have lov til at fortælle, om din debutkamp kom så med det. Jo, men jeg tænkte, vi kunne vise klippene, men det kan vi nok ikke, men det kan vi gøre næste gang. Ja, ja. Jeg debuterer jo på det her Danmarks, de her danske mestre, ikke? Med Hans Aabæk og Henrik Thune og Ole Kvist og et fantastisk hold. Nogle, som jeg havde taget, min cykel og cyklet ind fra Gladsaxe for at se dem spille, ikke? Og havde egentlig også få år før ikke drømt om, at jeg skulle derind. Men jeg traf valget om at tage dig ind, for nu prøver jeg det sgu af. Og John, er det dig, der kører til KB, eller KB, der ringer til dig? Det er faktisk efter, vi har spillet en ynglingekamp, hvor Michael Laudrup i øvrigt også havde været fuldstændig fantastisk. Vi kommer i DM-finalen, vi slår KB 5-3, og Michael var bare outstanding. Og vi scorer jo begge to nogle mål og sådan noget. Og så kommer Claus Busk, holdlederen, hen til mig og siger, hvad sker der egentlig med dig? Sådan, hvad skal du fremadrettet? Så KB's holdleder kommer til dig? Ja, han kommer lige sådan og siger, det er godt spillet, du ved. Og, ja. Og derefter så får jeg så en opringning, og så siger jeg, at det er det, jeg gør. Selvom det kunne virke lidt chokerende. Så min første kamp, der spiller vi i Aarhus, altså mod AGF. Og jeg er enormt heldig at score et mål lige i de første sekunder. Og så ligesom om, så kunne det ikke gå galt. Ja. Altså, så kunne vi for min skyld godt tabe, men hvis bare man havde scoret i sin debut, så var det sgu nok meget godt. Ikke? Sådan tænker man jo nogle gange som spiller. Og så gik det bare, og AGF dækkede ikke rigtig op altid. Så jeg fik scoret de fire mål. Fire mål i din debut? Og i den kamp, der sidder der faktisk nogle repræsentanter for Anderlecht og kigger på Stig Andersen, en sindssygt god spiller, der lå og spillede ved siden af Hans Aabæk på toppen. Og jeg tror, de var meget interesserede i Stig, men efter det, så bliver jeg så ringet op af dem dagen efter, faktisk. Og du ved, det der med, at jeg bliver spurgt ind til, hvad så? Hvordan ringer de? Altså, hvordan foregår det? Jamen, kan du huske Christian Bjerre, den danske landsholdsanfører, som jo var... Ham får du til sidst i programmet, for han er kapsel. Okay, fedt, det er Christian glad for. Christian Bjerre, kæmpe AB. Kæmpe AB, ja. Og Belgien også. Ja, Racing White Molenbeek spillede han for. Ja, så han ringer og siger, du ved, de er interesseret. Men må jeg komme med en lille krølle på den her historie? Ja. Det er ret sindssygt, fordi 10 år før, der er jeg inde at se den første kamp, jeg ser i parken, Idrætsparken dengang. København. Ja, i København. Det er, da jeg cyklede ind med min bror. Der er sgu ikke været særlig gammel. Og da vi cyklede ind for at se AB spille en turnering i det, der i dag ville være UEFA-kom mod Anderlecht. Mm-hmm. Og jeg står og kigger på det der, og jeg synes, de spiller den der hvide dragt, og jeg synes, det er fantastisk. Og jeg tænker, kæft, hvis jeg bare en dag kunne få lov til at spille i den klub, ikke? Det ville jo være vidunderligt, ikke? Jeg ser en nummer 10,
hun spiller rigtig godt. Og så tænkte jeg, okay, ham der, ham kunne jeg godt lide. Og du ved, selvom man ikke er ældre, eller jeg ikke var ældre, så kan jeg bare huske det der moment, da jeg står og kigger på Anderlecht. AB taber så 3-1. Og i den efterfølgende tid, der gik jeg altid og fulgte med i, hvordan gik det Anderlecht? De spiller jo nogle europæiske turneringer, vinder nogle finaler. Og på en eller anden måde, så var det det, jeg gerne... Det skulle enten være Leeds United, eller det skulle være Anderlecht. Og det er jo egentlig vanvittigt, jeg ved ikke, om det hedder visualisere, eller hvad det hedder, men det der med, at det så rent faktisk er dem, der ringer dagen efter kampen i Aarhus, og siger, du ved, kunne du være interesseret, ikke? Hvor, det var den klub, som jeg har gået i 10 år og kigget på. Altså, det er jo vanvittigt i virkeligheden, ikke? De ringer, hvor hurtigt går det så? Ja, så kommer jeg på besøg dernede, og du ved, dengang, der var det jo sådan, at man havde ikke agent, og sådan. Jeg havde min bror, altså, min mor og far var sådan lidt, når det er det, du vil. Ja, altså, ja, men altså, jeg havde en drøm om, og du lavede en 2-årig kontrakt, og så kom hjem med en million, ikke? Mm. Altså, det var ligesom det. Det var de penge, man snakkede om dengang. Hvis man kunne gøre det, så ville det være fantastisk. Ja. Og så min bror er egentlig ham, der sådan, altså Bo, er ham, der hjælper mig i forskellige sammenhænge, går med til nogle møder. Og bare en stor knægt, jo. Ja, en stor knægt, ikke? Ja. Han har jo så været 24, ikke? Og det var så min rådgiver. Og det gik jo fint, men det er bare meget sjovt at tænke på, hvad spillerne er omgivet af i dag. Altså pressechef og talsmænd og, ja. Per, vi skal tilbage til Anderlecht og alt det andet, men nu springer vi voldsomt i tiden i dit liv, helt frem til i dag, og det vi kan sige er fodboldeksperten Per Frimann. Og så har vi tryllet i sofaen ved siden af Frimann, for også velkommen til dig, Carsten Sæby, som er kommentator, eller I to har jo kommenteret i 18 år eller sådan noget sammen, masser og masser af fodboldkampe over på TV3. Carsten, hvordan er det at sidde med snakkehovedet der søndag efter søndag? Jamen, det er en fornøjelse. Per er jo et super passioneret menneske omkring alt, hvad han rører ved, og hans begejstring for alle mulige store og små aspekter af fodboldspillet er noget, jeg til fulde deler, og vi klinger i øvrigt ret godt sammen, så det er en stor fornøjelse. Ja. Hvad vil du sige, Per? Nå, jamen, bare det der med, at du kan godt fornemme, når passionen er den samme, ikke? Altså hos en kollega, og, altså det er jo også ligesom det, der bærer det, når man så sidder der, ikke? Ja. Fordi det er jo grundlaget, altså lidenskaben for spillet, for fodbold. Kan man ikke bare på godt den sige, I har det skideskæg, når I sidder og kommer til at få? Jo. Det har vi også. Ja. Ja. Det har vi også. Og faktisk, da der var pokalsemifinal i Parken, mellem FCK og FC Nordsjælland, 5-3 vandt hjemmeholdet, der sad jeg skråt bag ved dig, og filmede Frimann, og du kommenterede med min mobiltelefon. Ikke? Okay. Er det okay at vise det paparazzi? Ja, det er helt klart. Jeg glæder mig til at se det. Lad os se det. Jeg prøver at kigge her. Ja. Ja. Her sidder du så midt under kampen, og kan du selv fortælle, hvad der sker? Nu skal brillerne ned. Det er fordi, jeg skal have brillerne på, for at kunne se ned på banen. Når jeg skal kigge på mine tekster, min holdopstilling osv., så skal jeg have brillerne af. Det er kæmpe, kæmpe drama hver gang. Ja. Og så, jamen det er klart, at... Der er det altså lige scoret, kan du se. Det er altså scoret, ja. Altså, det er klart, at... Op igen. Det er op igen, ja, ikke? Fordi så er det der med at se den på skærmen. Jeg bliver nødt til at tage brillerne op i panden, når jeg skal se på vores lille monitor gengivelsen af målet, og så lige snakke med Carsten om, hvad er det, vi lige har set? Altså, det er jo det fede ved at sidde der, altså målene selvfølgelig, men også det der med at kunne dele ligesom oplevelsen. Der er jo målspeak, den skal jeg holde mig fra. Ja. Og så er der en måske en form for analyse eller snak bagefter, kloge, det er, hvor jeg prøver at gå ind. Jamen, det må være enormt svært for dig, Carsten, for du er jo hovedkommentatoren, og sørger for, at han ikke snakker ind over dig. Han er jo næsten umulig at stoppe. Hvordan er den teknik? Jamen, for det første er det sådan en fælles forståelse af, vi har jo bare været i faget rigtig mange år, begge to, og der er sådan nogle lidt uskrevne regler, som Per siger, ikke? At eksperten, omkring scoringer eller andre dramatiske højdepunkter kommer ligesom ind som nummer to, hvor jeg så siger det indledende eller det første. Men det er en fornemmelse, og man skal ikke have siddet ret mange gange før, at det kører ret naturligt. Men det som han er, det vil jeg ikke selv sige, men det som han er hamrende god til, det er målspeaken. Altså, og det er på en eller anden måde som kommentator, og jeg tænker også som hovedkommentator, er det jo selvfølgelig, er det noget med at være i momentet, i øjeblikket, og få sat ord på det, man rent faktisk ser. Ikke? Mm. Og nogen vil sige, det lyder svært, men
Det er det ikke, fordi altså, Carsten er så meget inde i det, der sker, at ordene kommer af sig selv. Der er ingen forberedelse, der er ikke nogen tanker som sådan bagved det andet, end at ordene kommer ud fra det, du ser og det, du registrerer i sekundet. Og det er det, de er gode til, og Carsten specielt er enormt god til, det er at følge det moment. Hvad har I af ritualer, altså sådan en forberedelse af vaner, Carsten, når I skal sidde sammen der, og I skal jo ramme den lige bag i hver eneste gang, fordi det er direkte? Jamen, der er ikke nogen, jeg har ikke nogen ritualer, altså sådan hardcore ritualer, men der er jo noget forberedelse, som går nogle gange uger, men ellers dage forud, som der findes noget minutiøs forberedelse, hvor man sidder og skriver nogle ting ned og slår nogle ting op, som man ikke kan i hovedet alle sammen måske. Men derudover er det en mental forberedelse, hvor jeg ligesom mentalt gør mig klar, og jeg kan gå og lege med ord og formuleringer og ellers bare holde mig opdateret, og så kan jeg godt lide kaffe inden kampen. Men du ved, det er jo ikke sådan, at vi ringer jo ikke hinanden ned, fordi man har den der gensidige respekt, og man ved godt, den anden laver sin forberedelse, jeg laver min forberedelse. Når vi så mødes på Viaplay, eller hvor vi nu mødes, eller på stadion, så siger vi, okay, så deler vi lige nogle informationer. En ting, som jo altid er lidt en sport, det er jo at komme med den rigtige holdopstilling. Altså egentlig uden at vide det, skyde på, hvordan er holdopstillingen, og rammer man den nu lige i bagdelen, som du siger, så er det en lille sådan tilfredsstillende, fordi så har man egentlig forberedt sig rigtig godt, ikke? Så nogle gange går det jo helt galt, det er klart. Er der nogle ting, du skal ligesom tage hensyn til med Per, når I skal kommentere sammen, så han også har det godt? Nej, Per er jo dygtig til at kommunikere, så det eneste hensyn, jeg tager, der er det her med, vi har jo begge to meget på hjerte, jeg er også en kommentator, der taler relativt meget. Mm. Så der er tidspunkter i kampen, hvor Per måske gerne lige vil ind og sige noget, hvor jeg kan være i gang med alt muligt. Får du så en albu i siden? Nej, men så er Per god til lige at gøre sådan der. Mm. Og så kan jeg gøre sådan her. Altså, det er mig, nu vil jeg gerne lige på banen her. Ikke? Ja. Det kan ofte blive viklet sammen med, hvad jeg får at vide fra vores folk ude i vognen. Eller, ja. Men der er ikke noget forberedt. Jeg glæder mig bare. Men det er sjovt nok, fordi det er også noget med at være på sådan, det er en form for at være på en frekvens, ikke? Altså, du ved, du registrerer noget, du kommer ud i munden. Altså sådan, så, og der skal du egentlig være lidt enig, altså sådan helt intuitivt, være enig om, hvordan kører det, hvordan veksler man. Det er enormt sjovt. Fodboldhold har gode og dårlige dage. Har I også gode og dårlige dage? Ja. Ja, man skal bare sørge for at have et højt på niveau. Ja. Og et højt topniveau. Men ja, selvfølgelig har man det. Vi lever og dør med de kampe jo. Vi er jo ofre for, hvad bliver det for en kamp. Men kunsten er at være ydmyg, og uanset hvad dårlig kampen er, eller hvor meget man gerne ville hellere have, der var sket noget andet. Så nu gør han det, ikke? Jo. Men kunsten er at være ydmyg, synes jeg, over for et hvert opgør, og tænke i, der sidder nogen derude, for hvem det her, det betyder rigtig meget. Ja. Ja, men vi har haft nogle kampe, altså ja, der er nogle kampe, hvor jeg tænker, wow, altså også niveauet i kampen og underholdningsværdien, og sådan gør, at det der, det kører sig selv. Altså fordi, altså kampen mellem FCK og AGF. Det var fedt, ikke? 4-3. 4-3. Jamen men det er jo ikke fordi, det er bare fordi kampen og det liv, der er i kampen, er så specielt, at man, altså man bliver jo næsten taknemmelig for, at man får lov til at, jeg må sige, jeg har det sådan, når jeg går derfra, så er jeg sindssygt glad for egentlig at sidde med den kamp. Ikke? Ja, men også lidt højt over oplevelsen. Ja, man slår lidt flikflak ud af døren. Ikke? Men i de her SoMe-tider, så det kan man jo godt se rundt omkring, så det gør vi jo alle sammen. Vi får kritik og bliver beskyldt for at være ekstremt tåbelige eller sindssygt dygtige. Hvordan reagerer du på alt det der? Alle de her kommentarer, Carsten? Jamen altså, jeg har været udsat for alt muligt. Nu har jeg jo bedrevet det her i, ja, 18 år efterhånden, ikke? Og jeg har både fået mails, jeg ved, at vores job har fået mails. Men personligt tog jeg det valg for en 4-5 år siden, at jeg simpelthen meldte mig ud af Twitter. Klogt. Jamen, nu har jeg en anden profil, hvor jeg bare hedder noget andet, så jeg kan bruge den til research. Okay. Men det der med, at så mange mennesker så ofte skulle mene et eller andet, det vil jeg gerne skærme mig selv fra, så det har jeg valgt. Men jeg har den oplevelse, at jeg vil ikke væk fra Twitter. Altså, jeg synes, at der er ikke nogen, der skal tvinge mig væk derfra, hvor jeg egentlig synes, der sker ret mange spændende ting, og jeg henter en masse information. Så jeg har ligesom sagt, jeg vil gerne være der. Men jeg ved også godt, at når jeg har kommenteret
når jeg kommer til sådan en kamp som Brøndby FCK for eksempel, så er det jo begge lejere, der mener, at jeg er en kæmpe klaphat. Det har vi faktisk et bevis på. Nu skal du se en forside fra Jyllandsposten, Per, og også til dig, Carsten, hvor du bliver skældt ud for at holde med både FCK og Brøndby. Hvad er jo forholdsvis vanskeligt. Men hvad tænker du så, når du læser det? Det må I kræfte mig selv om, eller hvad? Jamen, der står både FCK og Brøndbys fans mener, at Per Frimann er urimelig på samme tid. Jo, det kan godt være, de har ret, jo. Det kan jeg jo ikke udelukke. Men det er jo det der med, altså for selvfølgelig laver vi nogle fejl, ikke? Og nogle gange laver man også en fejl på, om der er straf eller ikke straf, eller hvordan VAR bliver brugt, og så kommer dommermafiaen kommer jo også på Twitter lige pludselig, ikke? Så siger de jo, man er en klaphat, ikke? Så det er egentlig, jeg synes det er okay, at folk reagerer sådan følelsesmæssigt på nogle ting, der sker i løbet af kampen. Der er grænser, ikke? Der er grænser. Og det er jo det er tonen. Fordi jeg synes, er der nogen, der henvender sig i en ordentlig tone, så vil jeg meget gerne også give et svar, også selvom vi kan være ret uenige. Du nævnte selv, at du er på Twitter. Vi fandt faktisk også et billede. Altså, nu er jeg ikke på Twitter, ligesom Carsten. Og det er jo grunden til, at jeg overlever i forholdsvis godt humør. Men der er et billede, du har lagt på Twitter, Per. Og der sidder I to tosser jo i søndags til FCK's guldkamp. I førte halvdelen af de badedyr, der cirkulerede på fire tribuner. Ja, det var det. Men jo, der kan man næsten tale om klaphat, ikke? Jo, jo. Men det var, altså det er jo en helt speciel oplevelse, det der. Altså det er det ikke alene det med badedyrene og alt det der, men altså stemningen til sådan en afsluttende kamp er jo fed. Altså jeg havde det rigtig godt bagefter i forhold til at have oplevet det, fordi vi var en del af en fest, som man godt kan være lidt taknemmelig for at være med i. Tog du bananen med hjem, Carsten? Nej, der kom en lille dreng hen der kom nogen bagefter, det er rigtigt. Kampen, og spurgte om han måtte få den, og så. Ja. Nå. Fik jeg ham til at tage 10 armbånd, ikke? Så fik han den. Okay, de her, vi skal lige også, altså det er et fodboldprogram, så også lige runde Superligaen, som den jo sluttede. Den fuldstændig vild sæson, også med en vild slutning. Ikke i parken, for der var det jo sikkert, at FC København ville løbe med guldet. Men vi har et skilt, der ligesom viser hovedoverskrifterne. Guld til København, sølv til Nordsjælland, bronze AGF, og så ud med Horsens og OB, skandaløst, og så Vejle og videre op i Superligaen fra rækken nedunder. Hvad skal man sige om det? Jeg vil gerne sige, at med far for, at det bliver med røven i klaskehøjde, at jeg synes, at den struktur, som der er i rækkerne de her år, har vist sig i den her sæson at give fuld valuta for pengene. Ja, både altså, det med, at man brækker turneringen op. Ja, ikke? Og det her med, at man mødes så mange gange i to dele, det har jo vist sig at give et fantastisk slutspil, både omkring mesterskabet, men også om nedrykningen. Og ellers vil jeg sige, så er det jo, som det skal være. FCK, største budget, de skal vinde. Mm. Er fedt at komme med medaljer til både Nordsjælland og AGF, og klasse er videre. Og du bliver tit beskyldt for at holde med FC København. Det er der også mange, der har skrevet på min Facebook. Ja, eller Brøndby. Ja, eller Brøndby. Begge dele jo. Ja. Hvem holder du med? Nej. Jeg holder med, det kan jeg godt sige her. Jeg holder med HIK i anden division. Det går vi tilbage til. Ja, altså jeg er jo lidt heldig. Jeg har jo så spillet både KB, og jeg har spillet i Brøndby også, ikke? Og i AGF. Så det er sådan meget rart at fordele det en lille smule, når man nu har spillet. Må jeg sige en ting omkring sociale medier og det her med, hvem holder man med? Helt kort. Jeg synes, det er helt i orden. Jeg har fuld respekt for alle de fans, der sidder derude, og som er så fyldt op af følelserne og deres eget perspektiv på den ene klub og den anden klub. Jeg har fuld respekt for det, og jeg forstår det godt, og det er sådan, det skal være. Men det er klart, at når man bliver skudsmål for, at man både holder med det ene og med det andet hold, så kan det være sådan lidt. Men jeg har fuld respekt for det. Det er sådan fans skal være. Jeg har fuld respekt for det. Nå, prøv at høre. Vi skal vide, at det også er din trøjebunke. Og den har du også glædet dig, Carsten, til at se, den der trøje, som Jeg har set den før. Ja. Ja, ja. Det er jo ikke en trøje, det er en sweater. Det er en sweater. Jamen, det er, altså, okay, det er nok den, jeg er gladest for. Ja, og det er jeg vil godt prøve at fortælle historien så kort som muligt. Yes. Uden at den bliver kedelig. Det er jo sådan en stræksvætter, man har skjorte indenunder. Ja, men den er helt vild. Det er fra en kamp i 85, hvor vi slår Fiorentina 6-2 i Bruxelles. Og det er Fiorentinas trøje. Det er Fiorentinas trøje. Og jeg synes, det jeg er så vild med, det er selvfølgelig, at man broderer logo ind i, ikke? Altså liljen fra Siena og du ved, reklamen for klubreklame, hvad hedder det, for sponsor, er også ligesom i trøjen, uden at det gør noget grimt ved trøjen.
Men den er jo, det er jo en strikketrøje, og det var også koldt. Det var en kamp i det var der i det. jeg har prøvet at have den på. Altså, det er ikke sådan, fordi man har lyst til at spille en kamp i den. Men det, der er ved den trøje, det er, at det er den legendariske spiller Sokrates. Ja. Og jeg bliver nødt til at sige, nu, at... Altså lige om, mens du, og vi har et billede af Sokrates med den på. Ja. Eller med sådan en på. Ja, og det er klart, at nummeret er jo ridet på. Det kan man måske se lidt bagefter. Men han var en fantastisk fodboldspiller. Og jeg var meget, meget vild med ham siden 82. Den her kamp er som sagt så i 85. Og han stod for et eller andet helt specielt. Han var jo meget, meget høj. Altså 1,91. Og ranglede, og han lignede en, der kunne knække osv., men hans tekniske niveau og hans spilintelligens og måde at spille spillet på og dirigere det og sådan noget, det var så smukt. Så var han jo... Socialist. Han var socialist. Meget specielt blandt fodboldspillere. Jeg kan huske, at vi spillere, både danskere og belgiske spillere, det er interessant med ham der, ikke? Fordi han skabte jo en demokratibevægelse i den klub, han spillede i Corinthians, hvor han sagde, at hvis man fik bonus ind i klubben, så skulle de fordeles ud til rengøringsstaben og til materialemanden, og til alle skulle have del i den succes. Og jeg vil bare lige sige, at den bevægelse bredte sig ud til andre klubber også. Og dengang var der militærjunta i Brasilien, og de blev simpelthen bange for det, der skete. Fordi lige pludselig så snakkede man, og han var talerør for det. Han gik på til demonstrationer, han gik for os og så videre, og talte imod juntaen. Og betød meget, meget mere, end hvad fodbolden gav. Og resten af den historie kan du komme med næste gang, I to sidder og kommenterer en røvsyg 0-0-kamp, hvor der ikke rigtig sker noget som helst, hvor de bare fælder rundt inde på midten. Fordi nu, Per, skal vi tilbage til din tid som spiller i Anderlecht, og ikke mindst på landsholdet. Carsten, en fornøjelse at have dig på besøg. Kom godt videre, vi ses. Det er en ren tidsmaskine, Frimand, fordi nu smutter vi 42 år tilbage i tiden, da du altså som gammel teenager kommer til Anderlecht i Belgien. Du snakkede om det før, den der fascination, da du er inde i parken og ser Anderlecht spille derinde, da du er knægt. Og ham nummer 10, det er noget, vi ikke har afsluttet. Det var Paul van Himst. Det var Paul van Himst, som blev min træner. Ja. I 82 blev han min træner. Og tidligere store spiller. Han var den belgiske Cruyff, hvis man kan sige det. Han var det helt store spillerikon, som alle så op til. Og han bliver min træner. Men ved du, hvad der også er sjovt? Da jeg står i Idrætsparken der, som helt lille og kigger, der scores der et mål med saksespark på saksespark. Ja. Og det var Benny Nielsen. Og Benny Nielsen blev landsholdsspiller og Anderlecht-spiller. Og han bliver så solgt. A-B'er. Det øjeblik. A-B'er, ja. Og han bliver så solgt. Han bliver så solgt til Saint-Étienne, det øjeblik, jeg træder ind i Anderlecht. Ja. Så det er lidt, for mig er det en lidt crazy historie, men den er sand. Og prøv lige at se det her billede, fordi jeg tror, det er faktisk, da du skriver kontrakten under, som var der 18 år eller sådan noget, ikke? Ja, der er nok lige 18, ja, ja. Eller fylder 19, ikke? Altså, og det er Michel Fasquren, den store, altså en ikonisk manager i belgisk fodbold, som altså har været aktiv lige, han er desværre lige gået bort, men har været aktiv indtil han var 90 år. Meget, meget, meget interessant manager, meget, meget hård, men også, du ved, han skabte noget i Anderlecht i den tid der. Ja, der kan du se, at jeg sidder i Pringle-trøjer med skjorten. Altså, det er jo gymnasietøjet dengang, ikke? Og så sejlersko. Ja, selvfølgelig. Ja. Var det svært, sådan som Lille Per, at flytte derned? Altså, jamen, ved du hvad? Jeg havde jo det der problem med, at jeg så jo meget ung ud, og jeg var sent udviklet og så videre. Da jeg træder ind i omklædningsrummet hos Anderlecht den første dag, hvor jeg er gået ned igennem gangen og set på de her spillere, Rensen, Brinker, Harn og så videre, der hænger på de store motiver og de store billeder på væggene. Der kommer jeg ind i omklædningsrummet, og jeg forstår ikke et ord. Og der bliver sagt noget sjov, og træneren kommer ind, Ivic kommer ind. Og det, som jeg får at vide, det fortæller min holdkammerat Kenneth Brylle mig, det er, at der er røget en joke afsted om, at træneren troede, at jeg var erhvervspraktikant. og du ved, og det kan man jo vælge, og det kan man jo vælge at gå ned på, ikke, bagefter. Hvad gjorde du? Hvad fanden laver jeg her? Men jamen, jeg tror, jeg tænkte, den bliver jeg bare nødt til at spise. Altså, det bliver jeg nødt til at tage med mig, fordi ellers overlever jeg jo ikke her. Så jeg prøvede bare at lande den så godt, jeg overhovedet kunne. Men mentalt, der kan du jo knække lidt på sådan noget. Lige så vel som sådan noget, når man kommer som ung spiller, og det var jo, der var jo verdensklasse spiller også i den trup der.
Jeg kom altid i midten, når man spillede Rondo. Du ved godt, det her spil, som Pep Guardiola siger... Ja, hvor man bytter plads med ham i midten. Ja, man bytter plads med ham. Guardiola siger det nu. Han har opfundet det i virkeligheden Cruyff til at starte med, der har lavet det helt tilbage i 70'erne. Det spillede vi altid i andre længe. Vi røg altid i midten. Ja. Så jeg måtte ringe hjem til min bror og sige, hvad skal jeg gøre? Jeg er i midten hele tiden. De kan jo ikke engang se mig, hvad jeg kan med bolden, for det er mig, der mister den hele tiden. Men du er aldrig ked af dig ensom. Altså, du var blevet vokset som erhvervspraktikant, og du skulle altid stå i midten i det der rundo. Ja, jo, præcis. Men jeg tror også, så var jeg lidt heldig, der kom lidt skader. Jeg får min debut på det her hold meget, meget tidligt. Ja. Og kom også til at slå igennem på trods af det med fysikken og... Men jeg havde nogle fordele. Det var jo blandt andet, at vi havde en Morten Olsen for eksempel til at hjælpe. Altså man taler så tit om, at Morten var en stor person, men han var virkelig fantastisk for de spillere, der var i det omklædningsrum. Altså for alle. Men for danskerne var det helt exceptionelt. Altså Kenneth Brylle, mig, Henrik Andersen, Henrik Mortensen, Frank Arnesen. Altså vi var jo mange danskere på sådan i et omklædningsrum. Ja, vi har faktisk et billede her. Der står Sepp så i midten. Der skal vi over til lige om et øjeblik, nemlig landsholdet. Ja. Der står du så mellem Sepp og Frankie Boy. Ja, det er 84, det der, hvor vi spiller UEFA Cup-finale mod Tottenham. Ja. Som var en lidt speciel oplevelse. Vi taber den. Vi taber den på straffespark. Efter at have vundet året før. Og efter at have vundet året før med Benfica, Morten Olsen brænder. Det, han har aldrig kunne sparke straffe sådan et. Nej. Altså, hvad var den største kamp? Du er der i 6 år. Altså, vi kan desværre ikke runde hele din andre længtid, men det var jo generelt set en enorm lykkelig tid for dig. Ja, altså, ja, fordi sådan har jeg det virkelig med det, ikke? Altså, fordi det er lidt med at leve drømmen og få lov til at opleve det i det hele taget. Men det største har helt sikkert været UEFA Cup-finalen i 83, fordi der var vi aller bedst. Og vi havde et hold. Jeg tror nok, det er holdet her. Ja, det er præcis det, har du fundet. Der sidder erhvervspraktikanten nede. Der sidder erhvervspraktikanten nummer 2, siddende fra højre, ikke? Jo. Vores anfører, Frankie van Cauteren, ved siden af ham, Lozano, som røg til Real Madrid lige efter den kamp der. Så har vi Morten Olsen, der sidder dernede. Kenneth Brylle starter ikke i den kamp. Hvis jeg lige må runde det, så scorede han i den første kamp, vi vinder 1-0. Man spillede 2 finaler dengang. Så Kenneth bliver sorteret fra i den anden kamp i Lissabon. Ja. Du kan se, der var over 100.000 tilskuere, og det var en brølende og brændende oplevelse på rigtig mange måder, fordi det var så intens, som det overhovedet kunne blive. Ikke? Men Kenneth Brylle skulle have spillet den kamp efter manges mening, fordi han, det var ligesom hans turnering. Han har også scoret i kvartfinalen og sådan. Kæmpe, kæmpe karriere, han havde der, Kenneth. Ja. Det var 83, og det er også der, du debuterer på fodboldlandsholdet, som jeg har googlet mig frem til mod Luxembourg Parken. Ja. Ja. Er der plads til en historie der? Det skal være en lille en. Ja. Ej, god. Jamen, jeg var så stolt over at komme til at spille med Allan Simonsen, fordi altså, Allan var for mig det største, fordi han var så dygtig og kort til, havde fået Ballon d'Or og alt det her, ikke? Og han var mit forbillede. Og jeg kommer ind, jeg bliver skiftet ind, og du ved, jeg kigger op, jeg får bolden, jeg kigger op med det samme, hvor er lille Allan. Jeg ser ham, jeg spiller ham, han spiller mig fri, perfekt fri foran den her målmand fra Luxembourg, som sandsynligvis ikke var hammerende god, men jeg brænder. Og det er ligesom, det var ligesom, det er forfærdeligt, fordi Allan spiller mig fri, og egentlig kan binde en fantastisk sløjfe på mit forhold til Allan Simonsen. Men jeg sparkede lige op i hænderne på ham. Det var faktisk ret dårligt. Men det var starten. Du når 17 landskampe. Vi skal også frem til, hvorfor du burde have fået mange flere. Det kommer først i 86. Men jeg kan jo huske, jeg sad selv og så kampen mod Sovjet, altså den legendariske, måske største fodboldlandskamp, Danmark nogensinde har spillet i konkurrence med Uruguay-kampen næste år, eller året efter. Altså 85-kampen, grundlovsdag 4-2. Du er ikke med i startopstillingen, men Jes Bolsen bliver pillet ud i pausen, og du kommer ind og spiller anden halvleg i den her, Grand Cru-fodboldkamp. Ja, man kan heldigvis stadig finde den forskellige steder og se den igen. Og det er en af de, for mig en af de bedste kampe, jeg overhovedet har været med i. Hvad sker der? Der sker det, at vi bliver presset rigtig meget over vores højre side, hvor Jesper Olsen faktisk starter inden. Og han havde svært ved at kontrollere deres offensiv. De havde nogle offensiv, blandt andet en venstre bak, der kom bare flyvende afsted.
Og så havde de selvfølgelig de her verdensklasse, Belanov og Protasov osv., som var, og det var helt tydeligt, at vi ville tabe den kamp. Ja. Altså, medmindre der skete noget. Før 2-1 ved pausen. Det der jo blandt andet, at de har sparket på overlægger og stolper osv., og de var så dominerende. Men det der jo blandt andet skulle til, det var dels, at vi fik lukket af, men også, at der skete noget genialt. Og det sørgede Michael altså, virkelig for i den kamp, ikke i anden halvleg. Præmien sørgede for første halvleg, Michael for anden halvleg. Og det var det, der skulle til, for ellers havde vi jo aldrig overlevet. Altså, vi var virkelig presset så langt ned. Så jeg blev sat ind, og Sepp siger, du må finde ud af det med Claus Berggren over i højre side, så I får lukket ordentligt af. Og det var ligesom en fælles opgave. Og for det øjeblik af, der løb vi bare og kommunikerede hele tiden med hinanden. Og ja, Claus Berggren. Ja, så vi havde egentlig en opgave, der var næsten 100% defensiv, men så udviklede sig undervejs til også at blive offensiv. Ja. Du er også tæt på, det kan vi ikke nå at snakke om, men du er også tæt på at komme med i 84-truppen, men du bliver jo faktisk udtaget til det, jeg vil kalde det bedste landshold nogensinde, 86-holdet i Mexico. Der er nogle fantastiske billeder, vi har et her, hvor du er hos, eller I er hos dronningen og kronprinsen, og sige goddag til dem. Der står du op bag ved Frank Arnesen, som han altid skal grine, Mick Jagger-agtigt, der ved siden af Søren Busk, og Jesper Olsen i øvrigt. Og du er jo selvskrevet... Og Allan O, eller Allan Simonsen, ikke? Så, jo, selvfølgelig, Jesper, siden af Sivebæk og Bertelsen, og jamen, de er der. Vi kan også se Henrik Andersen og Søren Busk, eller Ivan Nielsen, og Mølby står og griner der. Det kan vi kan blive ved med at snakke om dem. Ja. Men der er du for alvor inde i landsholdstruppen, Per, på det her ekstremt dygtige landshold, med en ekstremt stærkt besat midtbane. Alle siger jo, at du havde sgu nok startet inde i første kamp mod Skotland, hvis ikke der sker noget frygteligt for dig 2 uger før i Colombia. Ja, altså vi flyver fra Bogotá, hvor vi i træningslejr, ud til Barranquilla, der ligger ude ved kysten af ækvator. Der er sindssygt varmt og fugtigt, og vi spiller jo den sidste kamp sådan rigtig før, vi skal spille mod Skotland. Og jeg starter inde med Frank og Frank Arnesen, og vi har Jesper Olsen, vi har Søren Lerby, Preben selvfølgelig, Michael, og det hele kører rigtig godt. Og jeg kan huske Søren, som jo snakkede enormt meget, når der blev spillet fodbold. Lotteby. Ja, Søren Lerby, som siger, jamen, du ved, mod slutningen af kampen, altså, slap nu af. Altså, men jeg havde den følelse, at jeg skulle hele tiden vise noget over for Sepp. Jeg mener, Sepp, det var ligesom ham, jeg skulle overbevise, og jeg var aldrig sikker på, at det var godt nok. Du ville starte ind, jo. Jeg ville starte ind, selvfølgelig, ikke? Og så lige efter faktisk Søren, han siger det der med, slap nu af, lad nu bolden bare gøre arbejdet, og så tager jeg en tur mere med bakken. Og kommer til baglinjen og slår den ind over. Og faktisk efter den er spillet ind over, så kommer der en midterforsvarer glidende og stempler mig på anken. Og jeg vidste ikke dengang, det var så slemt, men det var det. Så jeg var med i Mexico, prøvede at genoptage det, men det gik også op for os med scanninger og x-rays og så videre, at den skulle opereres den anden. Ja, ja. Og så tog jeg tilbage til Belgien og Holland. Og blev opereret. Og kom selvfølgelig aldrig til at spille i Mexico af den grund. Kom tilbage på landsholdet året efter. Ja. Men det er vel rigtigt, at du bliver aldrig helt dig selv igen? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt, for jeg fik en infektion i anken, faktisk. Og når du får det i ledet, så er der en vis risiko for, at det aldrig bliver helt det samme. I hvert fald så mister jeg bevægelighed. Og det vil sige, at det der lette, lidt frigjorte løb, det var der ikke rigtig mere. Og jeg brugte en del år på, du ved, at prøve at komme tilbage, som fodboldspillere gør. Jeg søgte rådgivning i Tyskland og i Sverige og i Norge og i Danmark selvfølgelig, og blev opereret forskellige steder, og brugte rigtig meget tid på ligesom at finde det rigtige. Og det var alt muligt, fra håndspålæggelse til alt muligt medicin i virkeligheden, som selvfølgelig heller ikke har været særlig godt. Men det betød, at jeg havde 4 år mere, efter 86, men du ved, 4 år, hvor det ikke var godt nok. Nej, du fortsætter i Anderlecht. I nogen der bliver mestre engang til, så vidt jeg husker, og så kommer du hjem og spiller i AGF og i KB, slutter i Brøndby, hvor du også bliver mestre i øvrigt. Ja, men så og pokalvinder. Ja, pokalvinder, ja. Jamen, nu, det hele skal jo med. Ja, det skal det i hvert fald. Inden du blev til at sige, at det er 90 som 28-årig, nu er det slut. Ja. Hvor bitter er man på en skala fra 1 til 10? Jamen, jeg ved ikke, om jeg er bitter, fordi det var, jeg havde behov for, at der kom en, og det var Mogens Krøjsfeldt, som var landsholdets læge, han kom og sagde, fordi jeg humpede rundt og prøvede hele tiden på at komme tilbage. Men du har som fodboldspiller nogle gange, tror jeg, brug for, at der kommer nogen og siger til dig, hvad, du ved, nu er det slut. Altså, nu skal der enten ske noget nyt,
eller også skal vi sige, det var det. Ja. Og det kom, jeg kan lige så tydeligt huske, at han kommer til mig ude på banen, og trækker mig til side og siger, det er nu, vi slår en streg i sandet, og der skal ske noget nyt. Ja. Hvordan er den næste tid for dig, da du ved, at du nåede en masse af det, men ikke alt det, du havde potentiale til? Ja, jeg har kæmpe respekt for de spillere, altså gennem tiden, som stopper. Om dem, der stopper før tid, er det selvfølgelig, kan det være endnu sværere, men dem, der stopper, fordi der er noget med identitet, og vi har talt så meget om lidenskab i det her program, ikke? Og den er jo et eller andet sted spildt efterfølgende, medmindre du finder noget, som virkelig sætter gang i dig. Så altså det der med at stoppe handler jo også om identitet og om at være sig selv og se sig selv i et andet lys, fordi fodbold har betydet så meget, skabt så meget for en, men det betyder også, at der er en udløbsdato, og den kom så lige som 28 år. Men jeg ved, at du er der, da du er 28 år, og det hele er slut. Der har du en ret forvirret tid, ja. Før du sådan, om jeg så må sige, du finder jo ind i fodboldverdenen igen. Ja. Og den har været dit liv lige så meget, som dengang du spillede siden, ja. Nu hvor du er 61, ikke? Jo. Ja. Altså, man kan sige, at jeg arbejder i Brøndby, og er meget glad for det, fordi det var ligesom også en måde at komme videre på, og læse til fysioterapeut, og det kan jeg heller ikke rigtig rumme. Og så har jeg en mulighed for at komme ned og arbejde i Europakommissionen i Bruxelles, altså komme tilbage til Bruxelles, hvor jeg kan få et job i informationsafdelingen, hvor der er nogle store sager på vej, blandt andet det her Bosman-sagen. Fordi, ja. Fordi dengang i Ester var det jo sådan, at der var begrænsning på, hvor mange udlændinge der måtte være. Så i Anderlecht måtte vi kun være 3 udlændinge, plus nogen, der havde været et vist antal år i klubben. Så det var i virkeligheden en begrænsning af EU-borgere jo. Og derfor så kom der en kæmpe stor sag, og derfor så havde man den der interesse i at få nogle idrætsfolk ind over måden at informere på, i de efterfølgende år. Og Bosman-dommen kom i 95, 15. december 95, og jeg sluttede i 96 i Europakommissionen. Prøv at høre, i virkeligheden er vi jo kun 2/3 gennem dit liv, fordi efter du er i EU, så kommer du i Danmarks Idrætsforbund, du bliver direktør i AB, du er nu i HIK, som en slags talentchef, og der er du stort set 25 timer i døgnet, eller noget af den stil, ikke? Det siger Camilla, men... Ja, det er din kone. Ja. Og alt det er der også meget at snakke om, Per. Og nu skal jeg lige sige, det her program, Vi Elsker Fodbold, det fortsætter til efteråret. Ja. Så derfor har du en stående invitation til, at vi tager meget mere snak om tiden efter, du holder op som fodboldspiller, næste gang du kommer. Ja, klar. Det er skidegodt. Tak skal du have. Fordi jeg vil også godt lige til sidst altså, runde det her med altså, din enorme fodboldglæde. For det er noget af det, du også gør i dag. Altså, vi nåede heller ikke at snakke landsholdstrøje. Jeg ved godt, altså, det er nok min skyld, men ja. Altså, du ved... Ja. Ja, den er jo lidt sjov, er det? Jo. Det er jo i øvrigt 86-trøjen, som vi spiller i Uruguay mod. Og så er der den nye, du har, som er også en gammel. Ja, altså, det, jeg har jo så meget herovre. Prøv lige at se her. Det er jo udbanetrøjen, som Hummel har lavet nu. Og som, jeg synes, det er en kanon idé, at man hylder lidt 86-landsholdet. Og så spiller man i den trøje, som mange mener, at den er en ikonisk trøje, du ved, når man går sådan ind på de store sportsmedier og siger, okay, de er nogle gange kort den sjoveste, den smukkeste trøje, så er det meget ofte denne her, der får en førsteplads. Ja. Prøv lige at se, hvem der spiller i den der. Det er så hjemmebanetrøjen, den jeg har. Det er hjemmebanetrøjen. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men det, jeg prøver at lave en krølle på, det er, at du har jo også, ud over alt det her, du laver talentarbejde i HIK, Hellerup Idrætsklub, som jeg også har en fortid i. Jeg har jo også et par trøjer her, dem når vi næste gang. Det er, at du har lavet bøger sammen med Carsten Werge, år efter år, verdens 100 bedste fodboldspillere. Ja, den kommer vi med 11. gang her i år. Jeg er faktisk lige ved at skrive noget af den nu. Ja, ja. Det er også fordi, at jeg skal sende dig en kæmpe hilsen fra Carsten. Tak. Han kunne ikke være her i dag, men han er jo en kæmpe stor del af dit liv også, Carsten. Han er i mit hjerte. Ja, ja, og du er i hans. Det er der ingen tvivl om. Der sidder I to, chip og chap. Vi har også haft en fortid sammen der. Ja. Så jeg håber, Per, du kommer igen og fortæller meget mere om alle de her ting. Og også din tid. Ej, nu vil jeg lige have lov til at vise en HIK, tror jeg, fordi jeg har også en fortid i den klub, så den skal også lige have lov til at komme. Har du spillet den der? Nej, ikke den her. Den kan ikke passe. Ja, men det er jo det er dejligt. HIK også lige bliver nævnt. Ja. Spiller du stadig fodbold? Nej, jeg kan ikke. Ved du hvad, der har været for meget. Ikke? Jeg har fået fastlåst anklen og knæet værker også lidt. Ja. Men jeg har noget, der er godt. Noget fiskolie og sådan noget, som er godt. Ja. Det kan du også få. Ja, det vil jeg vil sige, jeg har nogle tilbud fra. Der er nogle rosa drenge nede i HIK, nogle af mine gamle holdkammerater, som stadigvæk spiller dernede, ja. Som har spurgt, men det må vi tage senere. Men kan du spille kapselspil?
Faxekapsler. Altså, jeg vil sige, jeg er faktisk en af verdens bedste bordishockeyspillere. Kan du huske det? Ja, det kan jeg sagtens. Ja, så det kan jeg. Ja, her har du blandt andet Christian Bjerre, ham du lige snakkede om, Allan Simonsen og flere af de andre. Okay. Og så den når vi også at spille med næste gang, det er Per Frimann Magnet. Ja, men no stress. Jeg har Allan, kan jeg se. Jeg har Christian Bjerre, og jeg har sgu Morten Olsen. Ja, det er okay. Du har en kuglepind på spil. Ja, okay. Det er det så vanlige, ikke? Jo. Og så gør du det der. Ja, og skal du se Champions League-finale på lørdag? Det skal jeg da til helt sikkert se. Jeg holder ikke med nogen der.